Så nu har vi været inde omkring fortid, fremtid, nutid. Og så vil jeg gerne introducere et par oplevelser af tid, som jeg tror, de færreste er stødt på, i hvert fald i den udlægning, som jeg har af det. Selvom I vil kunne genkende det, så læg mærke til, for eksempel, når vi kigger på nede til højre, nede imellem vores natur og kultur, der har vi det, jeg kalder for cyklisk tid. Og i virkeligheden så er cyklisk tid, det er sådan en forunderlig blanding af, altså man kan sige, det er også nutid, men det er tilbagevendende nu. I kan se det i naturen igen, hvor der er tilbagevendende begivenheder. Solen står op, og solen går ned, og der er årstiderne, som vender tilbage, og hver gang så er det som, fuldstændig som om det var første gang. Bølgerne ruller ind over kysten, som i en evig rytme, hvor det er nyt nu, nyt nu, nyt nu. Nyt nu, nyt nu, nyt nu. En lille anekdote. For mange, mange år siden sad jeg som en ganske ung mand i en ashram hos en indisk lærer. Og for ligesom at få mit ego til ligesom at opdage, hvor langt jeg i virkeligheden var nået, og ligesom minde mig om min almindelighed, så var jeg blevet sendt i køkkenet for at arbejde som, i anførselstegn, frivillig i nogle dage. Og jeg var ikke meget for at være der. Altså, jeg havde prøvet at bruge den der undskyldning med, jeg kan jo ikke se, så det er jo ikke, det er ikke så praktisk med mig i et køkken. Og det var sådan et køkken, hvor man lavede mad til mellem 5 og 10.000 mennesker ad gangen. Kæmpe køkken med masser af mennesker. Så jeg sad der, og jeg var blevet stillet i udsigt, at de på et tidspunkt ville ringe til mig, og så kunne jeg komme ind på meditationsuniversitetet og være med til at være assistent og være følge nogle af de der virkelig, virkelig dygtige folk, som underviste i meditation og energiarbejde og terapi osv. Så det glædede jeg mig jo rigtig meget til. Jeg var sådan en af de få, der var blevet udvalgt, hvis ikke den eneste, til at få lov til at følge. Det er, fordi de så et talent i mig. Men de kunne godt mærke, at mit ego det tog lidt af sted i raketfart. Og det var ikke det handlede om der. Der handlede det om, drop your ego. Leave your ego to the master. Så der sad jeg i køkkenet. Og syede og kogte. Jeg troede da egentlig, jeg var meget god til at være i nutid. Og jeg troede da, jeg var rigtig god til at og være til stede, og at jeg var nået rigtig langt i meditationen på grund af alt det potentiale, de så i mig. Men det var altså kun potentiale, fandt jeg ud af. Der sad jeg og lavede cyklisk tid. Og cyklisk tid, det er, når noget bliver ved med at vende tilbage og tilbage og tilbage. Og for de fleste af os, der er cyklisk tid, det er sådan noget med, at vi repeterer gamle mønstre. Altså alt lige fra den sociale arv og til de samme tankemønstre. Og måske har vi allerede forstået årsagen til et eller andet, og troet, at vi har løst problemet, og så vender problemet bare tilbage. Cyklisk tid. Igen, igen, igen. Vi kunne sige, cyklisk tid, det er sådan igen, igen, igen. Men det, som min lærer havde sagt til mig, det var, og sagt til alle mulige andre, det var, hvis du gør noget et nyt nu, altså hvis du bliver ved med at annullere det øjeblik, der lige har været, og hele tiden går ind i et nyt nu, nyt nu, nyt nu. Det er positiv cyklisk tid. Det er, at nuet hele tiden fornyer sig. Så han sagde, hvis man støvsuger på den måde, eller hvis man piller en appelsin på den måde, eller hvis man gør noget i et nyt nu, nyt nu, nyt nu, så bliver man virkelig, så kommer man virkelig i meditation. Og jeg havde meget mere travlt med at sidde og repetere negative tanker, cyklisk tid, og blive mere og mere harm, mere og mere vred, og tænke de samme negative tanker igen og igen. Den lille lort, altså her sidder han og får folk til at arbejde gratis i sit køkken, ikke? Også med, ud fra alle mulige terapeutiske floskler eller spirituelle floskler, og jeg skal komme efter dig, og sådan. Jeg blev mere og mere sur. Og så tænkte jeg, man bør vel lige prøve det af, som han siger, bare i hvert fald for at bevise, at det er noget bullshit.
Så jeg gav mig til, den dag der var jeg nået til persillen, og det var ikke sådan, at det var en lille skål persille. Det var en balje, en kæmpe balje, den stod over til min højre side, og så stod der en skål til stilkene, og så stod der en til toppen ved den anden side. Og jeg begyndte sådan i starten, der plukkede jeg persille på den der måde, ikke? Men jeg tænkte alle mine repetitive, vrede tanker op, dum, dum, dum. Og så tænkte jeg, jeg må hellere sætte tempoet ned, fordi ellers så kan jeg jo ikke afprøve det. Så kan jeg ikke nå at være med. Så jeg satte tempoet ned. Nyt nu. Nyt nu. Nyt nu. Helt nyt nu. Der gik ikke ret mange øjeblikke, før jeg var fuldstændig ekstatisk. Han havde ret. Hvis vi begynder at vaske op og støvsuge og kommunikere og køre bil og møde vores kæreste, vores børn, som om det hele tiden er et nyt nu. Uden fordomme, uden jeg ved godt, hvordan du er, men et nyt nu. Jeg møder dig fuldstændig nyt, som om jeg ikke ved, hvad du indeholder, eller så jeg tillader mig at blive overrasket. Nyt nu. Nyt nu. Nyt nu. Det er en del af vores essentielle livspraksis hos mig. Det her med cyklisk tid, at praktisere cyklisk tid, at finde måder, hvor vi hele tiden kan forny øjeblikket. Nyt nu. Vær tavlen ren. Nyt nu. Tavlen ren. Nyt nu. Det er en... Altså, hvis vi virkelig vil udvikle os, hvis vi virkelig vil kom til stede, hvis vi vil rejse igennem fortid, fremtid, nutid, ind i essensen, så går vejen igennem positiv cyklisk tid, det vil sige nyt nu, nyt nu, nyt nu. Hvis vi mediterer, som om vi aldrig havde gjort det før, nyt nu, så begynder vores meditation at virke. Hvis vi elsker med vores kæreste, vores ægtefælle, som om vi aldrig havde prøvet det før, nyt nu, som om det har vi i virkeligheden ikke forstand på, nu går vi fuldstændig på opdagelse i et nyt nu, så vi oplever, at vores erotiske liv, det blomstrer og bliver fuldstændig, får en ny dimension, som vi måske ikke vidste eksisterede.